Jeg tror altid, at jeg øh, har misforstået Sartmans billede. Det er jo helt tydeligvis hans øh, intention, at, øh, at den her onde dronning, hun, øh, hun er i scenesat ikke specielt flatterende i al sin rigdom. Ja, hun ligger vendeløs og dør, men jeg har altid været betaget af, hvor meget øh, magt hun udstråler. Man kan se på hendes ansigt, det er jo helt tydeligt, at hun ligger og bestemmer noget. Øh, og, øh, og selvom hun øh, er forvredet og grotesk, så, øh, så har hun sådan en myndighed og en autoritet. Og det, det, er jo ikke, det er jo faktisk ikke tit, man ser det. Hvis man kigger godt efter, så kan man se, at, øh, at der er to vildmænd på hendes hovedpude. Formentlig så hviler hendes hoved faktisk på det danske, øh, det danske kongehus våbenskjold, som traditionelt bliver borget af to vildmænd. Og det er jo så nærmest, øh, det er jo en måde, hvorpå. Øh, Konger og adelige hele Europa gennem tiden har i scene sat deres magt som noget øh, naturligt og ukorrumperet. Jeg ved ikke, hvor bevidst Sartmann har været om det. Øh, men i hvert fald, så kan man sige, at min forståelse af det her maleri er nærmest stik modsat, hvad Sartmann ville med det. Sartmann havde øh, Sofie Amalie, fordi at hun fængslede øh, Leonora Christine i 22 år. Det med autoritet det er i hvert fald noget kompliceret, noget det leder mig hen til... Øh, Wilhelm Bens portræt af dit liv Blunk.